Yes, så har jeg spillet 15 timer igen. Jeg er altså helt skælderet, bælderet. Lige en lille kort Netflix-video. Jeg fik taget mig sammen og lukket det der spil ned. Citizen Skyline. Og jeg har 80 GB eller sådan noget, der uploader nu. Men jeg vil se videre på den her Tintin. Jeg er stadig kun på sæson 2. Men nu kan jeg lige se en times tid. Jeg kan nok se sæson 2 færdigt nu her, inden jeg skal sove. Og så er der sæson 3. Den må jeg se i morgen. Der er 13 små. Jeg tror, jeg skal tage en dags pause. Eller et par dages pause for det der Citizen Skyline. Nu har jeg siddet med det 100 timer og lavet sådan nogle mærkelige gamevideoer, der lækker. Der er ikke nogen, der ser dem alligevel, jo. Men det er sådan, som min computer er lige nu. Jeg er tørstig hele tiden, så jeg lige tager mig på saft her. Jeg lige spise mig 2 stykker rugbrød med ost. Men det må jeg godt på min dag. Der spiste det der tahin her. Det der salte tahin med ost på. Der er lige en skive tilbage. Nej, jeg har kun spist det der. Jeg har spist en baguette. Jeg har spist sådan en. Og nu taber jeg det hele der. En baguette i dag. Med leverpostej. Og så 2 små skiver rugbrød det her. De her små, de er nærmest som halve skiver der. Så der er ikke voldsomme mængder mad, jeg spiser. Men i morgen skal jeg have varm mad. Jeg skal have karryris med 4 æg. Jeg kunne så springe maden over i morgen. Nej, jeg har den der baguette. Jeg spiser bare den her baguette i morgen. Jeg spiser den her baguette i morgen i formiddag. Yes. Ej, der var dejligt lunt. Der var dejligt varmt i min stue om dagen, så jeg kunne sidde og læse tegneserier op. Inde i mit soveværelse. Nu mens solen skinner, og der er varmt. Eller der er jo iskoldt i min stue. Iskoldt, der er køligt, men der er jo nærmest 3-4-25 grader, når solen skinner, så kan jeg jo sidde her og få læst lidt tegneserier op, få lavet noget andet, og der bare sidde og glo på den skærm. Og det er de der, jeg er ved at læse her. Sådan nogle krigsserier, der er en ordentlig stak her til at læse. Og jeg har så også købt nogle gyser, nogle og sådan noget. Jeg har sådan en gysertime, jeg har faktisk givet 35 kroner for. Men jeg skal lige læse de andre først. Og så er der alle de der fart og tempo her. Yes, men jeg skal lige uploade den her video også. Men yes, lad os stoppe videoen. Godnat.